Hey hey derude, så er vi tilbage igen. Jonesy fra fan 14 måneders abonnement. Fedt, tusind tak for det. Ja, det vil sige, du er ikke subscribet i 14 måneder til, du er, har været subscribet i 14 måneder. Det er sgu fedt. Nå. Jeg har kaldt mig selv for Zone, fordi Dinkle, det har jeg en safe file, der allerede hedder. Det var da mig og Patrick lavede en let's play, jeg spillede for noget tid siden. Flere år siden, faktisk. Så nu skal jeg kalde mig, jeg kalder mig selv Zone, og så har jeg kaldt, jeg hedder ikke heller ikke Link. Og så kalder jeg Epona for Citron. Nej, Grimrian skulle... Nej, det kan ikke engang stå, der kan det. Jo, det kan det godt. Hov. Ej, ikke, ej, det er også synd for Epona at kalde den på Grimrian. Hun er ikke så grim som hesten fra Breath of the Wild. Så... Citron, det er det, vi går med. Måne. Nej. Vi kan ikke have jo, det kan vi sgu godt. Vi skal bare lave æ i hvert fald. Nå. Oh well. Citron. Epona. Ah. Hero mode. You take double damage and no hearts appear. Okay. Vi skal bare have en fed gennemspilning af Twilight Princess. Ikke noget med det der hard mode og sådan noget. Det lyder sgu for kort. Nej, det er altså ikke. Jeg er ikke hard mode. Nå, så er vi sgu i gang. En helt fantastisk klassiker inden for Zelda-spil. Altså, det er de alle sammen jo stort set. Men Twilight Princess HD, altså en HD-udgave af Twilight Princess, som udkom oprindeligt til Wii og GameCube. Den her version er nok mere eller GameCube-versionen, fordi du ikke styrer med Wii Controls. Den har fået et lille grafisk løft, men jeg synes personligt ikke, at det er lige så flot som Wind Waker HD. Det er jo så også noget med artstyle at gøre, men... jeg elsker stadig det her spil, og det, her, det er da fint, at de har fået et lille HD-løft. The Kingdom of Hyrule. It was a great castle. Når man siger Zelda Dark Souls, så må det her spil vel være rent stemningsmæssigt det tætteste, vi kommer. Selvom der er selvfølgelig næsten er meget Majora's Mask, men stadigvæk. Så er der eddermame med brænde til hele festen. Det bliver skide godt. Der er citronen jo. Epona, undskyld. Citronen. Citronen. Jamen, farvel, Højl. Der er nogen, der vil påstå, at starten af Twilight Princess er en smule langsom. Men altså... Det skal man da bare have med. Nyde, at man kan rende rundt i landsbyen, inden man skal ud og redde verden. Det skulle være lækkert. Uh-oh. Who is this mysterious stranger?
Jeg tror du kom for sent, champion. Så kommer du lige til siden. Okay, så hytter jeg giderne. Champion, jeg kan ikke sætte verden i stå, fordi du lige skal spise færdig, vel? Det er en rigtig god pointe, Pytte. Rigtig god pointe. Okay, jeg skal lige vende mig til styring. Holy shit, han løber hurtigt. Zone's house. Yeah. Han har fået meget godt løft, ham der. Ej, figurerne, de ser sgu ret godt ud i HD, vil jeg sige. Der er, det er sådan nogle af teksturerne sådan på siden af ting. Altså her, det er faktisk, der er dårligt, selvom der er det faktisk ganske fint. Men for eksempel den der træ tekstur, ikke? Ja, no. Anyway. Hør and bring citron with you. Og et af mine store problemer med Twilight Princess HD, det er jo, at det er spejlvendt i forhold til Wii-versionen. Fordi i Wii-versionen, der havde du jo spejlvendt alting, fordi at Link, han skulle være højrehåndet. Så tænkte de, og hvis så spejlvender vi alting, det så ser det helt mærkeligt ud. Hvad er det, jeg har læst? Men nu er vi altså i venstrehåndet Links verden, og der er alting så, som det, som Hyrule jo sådan set rigtigt er. Normalvis er sat op, kan man sige. Jonesy er her stadig. Fedt. Han har bare ikke... Jo, han har sgu sagt, hvad er hilset. Det beklager jeg, Jonesy. Hvad er hilset, Jonesy? Okay. Nå, jeg skal også lige... Og her så er der bare fanservice fra starten af, hvis man er Ocarina of Time fan. Så er der altså Epona's theme. Undskyld, Citrons theme. Man må sige, at... shit, det er en svær hest at styre. Der skal jeg igen. Jeg kan ikke finde rundt, når det ikke er Wii-versionen. Det er til 22. Hvis jeg har skrevet andet, så har jeg været distraheret, mens jeg skrev det. Og bare kørt på instinkt. Men jeg kører altså til 22. Epony. Den hedder Citron i denne her playthrough. Der er det, jeg tror, jeg fortryder faktisk allerede, at jeg kaldte Epona for Citron. Jeg kommer til at kalde hende Epona hele vejen igennem. Så. Nej, men det er fordi, hun altid dufter af citron. Så er der altså bare dømt idyl ud over det hele. Er det allerede så sent? Nå, okay. Det er selvfølgelig ved at være twilight. Ja. Jeg skal arbejde. Ah, great timing. Fedt, mand. En fiskestang. Og der er borgmesteren. Eller village chief. Deo. Men vi mangler Scotty, synes jeg. Ja.
Jo. Jeg klarer den. Whoop. Whoop, whoop. Kassa, kassa, kassa. Whoop. Zone the gedehyrde, that's me. Mooney, velkommen til. Botley, what up? Sub only stream. Ah. Det håber jeg ikke. Så vil jeg have meget få seere. Så vil jeg have Jonesy og dem, han har givet gaver. Nej. Oh, det var sådan et hidden kompliment til Jonesy. Nice, man. Ingen stream uden katten. Nej, det er helt korrekt. Ja. Selvfølgelig skal jeg træne med de der hegn der. Skal du ikke snakke til mig, vel? Ja, mand. Holy crap, et hop. Okay. Ej, undskyld, citron. Det var også min skyld. Det var dårligt. Nu prøver vi lige igen her. Så. Ja. Shit, mand. Der bliver hoppet højt. Nå, okay. Det var vist også det. To the gate. Åh, save. Ja, det vil jeg gerne. Så bliver det altså på den der save. Save nummer 3. Jeg har ydermere spillet meget Twilight Princess HD, da det kom ud, fordi ikke nok med at jeg anmeldte det, så lavede Patrick jeg også en let's play. Så der blev bare kørt Twilight Princess i nærmest et år eller sådan noget, efter det var kommet ud. Det var ret intent, men fedt. Det var ligesom en form for ting, hvor vi afprøvede at lave det her let's play halløj. Og prøve at se, hvad ville der ske, hvis vi lavede let's play sådan. Oh, fedt! Gyro! Yes! I love it! Hvad ville der ske, hvis vi prøvede at lave sådan en helt let's play serie af et helt spil? Nej, du vil ikke, Yoshi. Du vil sige, åh! Twilight Princess! Mit yndlingszelda-spil nogensinde! Wow, det er også en dårlig sætning. Mit allermest yndlingszelda-spil nogensinde. Agtigt. Ever. Hvad er det hernede i kælderen? Åh, der er langt ned. Hallo? Okay, der er fandme mørkt. Jeg tror, vi skal bruge en lanterne. Ej, nu stopper jeg med det der Waifu Patrol. Jeg ved, om jeg overhovedet når at se midten af i den her stream. Jeg kan også bare blive i landsbyen i 3 timer og bare lave side ting. Det kunne jeg også. Men det gider jeg nok ikke. Hey guys! En
en slangebøse fik man. Tallow, if you and Mallow want it so badly, just buy it at my parents' shop. And that's so nice. But our allowances are terrible. Oh, I wish I was born into a family with a slingshot instead of one with a water wheel. Nå, men så er det jo godt, at jeg kan tjene nogle rubis. Okay, fint nok. Ej, hvor er I slemme, altså. Ja, det er meget bevidst, at bruge det ord. Oh, ups, sorry. Jeg smed en sten i hovedet. Ej, det var altså ikke pænt af mig. Smed en sten i hovedet på et stakkels barn. Men hun tog det så ret godt, vil jeg sige. Nå, vi skal have nogle rubies. Oh, det går egentlig meget godt. Så vi kan købe en slangebøsse. Jeg kan ikke huske, hvor meget den koster, men det er i hvert fald 20-30 stykker. Hey! Your voice carries well. Og ja, hans stemme bliver... Link har... Eller Zone? Nej, Link. Link har sgu ikke nogen stemme. Jo, jeg... Det kan jeg godt. Jeg skal bare lige smadre nogle af dem her. Åh! 5 rubies. Det er en blå en. Don't waste food! Ej, det er ikke min skyld, at du gemmer rubies inde i de maden, altså. Det skulle da... Ikke særlig klog. Hej Longsister Silva, velkommen til. Godt at se dig. Jeg har allerede næsten 20 rubies. Det er så altså rimelig sygt. Og controls er jo bare smooth. Hvad sker der? Så jeg synes Link han løber på sådan lidt mærkelig måde. Må jeg altid tælle om. Den physics du. Oh, okay, nu er mig stenen smadret. Åh, oh, nej. Hej. Ja, hvor skal du hen? Miau. Åh, oh, katten. Det er lige før den kat minder lidt om katten. Men det må jeg hellere passe på med, hvad jeg siger. Yo, you know katten at the general store. Oh nej. Oh ja, så kan jeg blive venner med ham her. Wee-hoo-wee-hoo. Jeg har lige set katten, jeg vil sige. Den falske kat. Den falske katten. Kan du tage den? Katten. Nå, hvad skal vi så? Okay. Nå, okay.
Vi prøver igen. Skal jeg... Okay. Skal jeg se det hver gang? Ah, okay. Skal jeg. Fint. Skal jeg huske, der er gyro controls. What? Altså, nej, de der er i vej. Så skal jeg bare derover og så, ja, okay, fint. Det gør vi så. Oj, shit. Nå, okay, ja, der tager jeg måske lige hurtigt nok. Åh, oh, man. Dem controls, though. Det her, det kan jeg finde ud af. Der er ikke noget gården ruller i. Endnu i hvert fald. Ej, op. Ja, tak. Så nu skal den abe her til. Ikke aben, men en abe. Den der, den er sgu ikke fra AOT. Kan du så give os kryben tilbage? Jeg tror, det er det, jeg kan se. Haha. Peace, peace. What? Åh, oh, fedt, Jonesy. Et jakkesæt. Jeg tror nok, at hun bor herover. Nå, bare til. Jeg vil lige være kast med den der... Cradle. Krybbe. Det er fordi han, at jeg spiller et spil, han gerne vil se. For en gærs skyld. Men problemet med Yoshi er, at han er så kræsen, at der er så lidt, man kan streame for ham. Det er faktisk lidt synd for ham, vil jeg sige. Det er også det, han gør jo en gang imellem. Hans waifu streams. Fishing rod. Nå ja, det er rigtigt. Og synes jeg film. Metal Gear Solid 3 filmen. Nå, jeg har fået en lille... Åh, oh, det er rigtigt. Jeg kan jo gøre ting her på skærmen. Jeg kan jo gå ind i items. Hvad ligger der der? Der ligger sgu da... Og det kan jeg ikke se en skid. Åh, oh, fuck. Der ligger sgu da items derinde. Hvad sker der, man? I sætter op på R. Og så skal vi altså over at fange en fisk til katten. Ja, ja, ja. Bliv her, kat. Ikke? Jeg skal nok fange noget til dig. Fish. Nå. Fish ikke on. Hvad skal jeg gøre? Åh,
nej, jeg skal gøre et eller andet bagefter. Jeg ved det ikke, Josi. Jeg tror, det er fordi, du måske har mobbet andre. At så lige pludselig, så er det dig, der skal mobbes. Hvad fanden? Skal jeg bruge gyro, eller hvad? Det, Jonsi, det er et andet spil. Hey, det, der quitter man. Okay, jeg skal ikke bruge gyro. Jeg skal bare... Jeg skal jo fiske, hvis jeg skal have... Jeg skal have katten til at... Katten skal jo have fisk, for fanden. Åh, Patrick! Kan du huske det her? Åh, jeg skal holde den inde. Ah, okay. Det er sådan en mærkelig måde at fiske på. Bare... Wow! Åh, katten! Jeg har altså kaldt hesten noget andet, og Link noget andet. Link hedder Zone, og hesten hedder Citron. Jeg har fortrydet allerede, at jeg kaldte Citron, og jeg gider ikke større tråd for den. Uha! Patrick with the truth! Hvem det gjorde den? Kæft, det er fedt at samle rupees, mand. Åh! Golden! Nå. Ja, okay. Giv det kun 10. What? Nuka var det bedste navn. Enig. Jeg tænkte, jeg vil ikke genbruge det navn. Det er ligesom et secret. Jeg har siddet vores save file, Patrick. Så. Okay, Gyro. Derfor kan man lave meget ballade i den her by. Jeg håber ikke, der var nogen dernede, der ligesom... Åh, oh, du hører ikke. Kom til skade, det der. Oj! Åh! Oh, psykopathop. Der er ikke nogen her? Nej. Der er ikke nogen vipse. Se, man, det er det, man skal gøre i Animal Crossing. Jamen, jeg siger til dig, Yoshi, det spiller... Faktisk helt afsindeligt godt i forhold til, at det er 14 år gammelt, tror jeg. Så har vi altså 62 rubies. Åh, shit. Så burde vi altså kunne købe en slingshot. Hvor er butikken? Den må være... Ja, Sarah Sundries. Det her, hvor katten bor. Der er den jo. My little kitty is so amazing. Today he... Ah, he... Nå, så er det ikke katten. Det er den falske kat i hvert fald. Brækket ankler til dig. Oha, det kan vi slet ikke holde styr på så mange gange, at anklerne brækker i det her spil, altså. Links bedtesmå ankler.
Jo, jeg vil sgu da gerne have noget mælk, altså. Giv mig noget mælk. Ja, det er fint nok. Jeg skal købe... Og fiskefoder. Det er jo ren Animal Crossing lige nu, altså jeg kan slet ikke... Nej, det er lidt en anden slags spil det her, end Breath of the Wild. Noget... Det er bare mælk. Slap nu af, altså. Det er kattens mælk. Åh, oh, kuko! Kuko! Kom, vi skal ud på en lille rejse nu. Du og jeg. Hup. Jeg ved ikke engang, hvor fanden jeg skal tage hen. Der er der ikke nogen seje steder, man kan tage hen. Mig, Patrick, eller hvad? Jeg mangler cirka 1.200.000 bells. Jeg har betalt 48.000 af. Nå, fint nok. Så nok Ruby fiddly fit. Vi skal have en slingshot på knappen. Og ud af jer med gyro aiming. Og ja, det er en lille smule dyremishandling, Uni. Og du ved også, hvis man behandler de der kyllinger forkert, så går det galt. Så får man altså tæv. Ah, just in time, så. Nå, på den måde. Hey, hvad fanden? En skulptula. Oh. Dø. Og oh, gyro aiming er gud, altså. Det kan man ikke hos Tom Nook, Yoshi. Det er umuligt. Åh, oh, en kist. Da-da-da. Et træsvær. Du. Der var sgu en edderkop, scumbag. Og velkommen til. Og altså, jeg er ved at få spat af det aim, der var i Majora's Mask 64. Det er også der, hvor jeg foretrækker 3D-versionen. Det er altså awesome aiming. Jeg har altså fået en slingshot, guys. Nu skal vi vise... De børn venter, kan jeg skyde med slingshots. Preparations complete. Hit the targets and those scarecrows. Ej, det er måske rigtigt nok, Patrick. Det er bare så længe siden, jeg har spillet original 64. Både Ocarina og... Hvad hedder det? Ej! Wow, amazing zone! I know. Kæft, jeg er sej. Swords and slingshots and everything. Ja, selvfølgelig skal jeg lære jer at bruge et svært. Det er totalt forsvarligt. Ingen problemer. Okay. Alright. First off, we want to see that move. The slice. Okay. Aha! Præcis. The other move.
No. Oh, please. The stab. But that wasn't a stab. Ja, ja, jeg skal jo lave dem alle sammen, ikke? Sådan. What? Hvad fanden tændte du din PS4 for, Patrick? Spin attack. Like, it's hard to briefly hold B and release it. Jeg elsker hans sarkasme. Jeg tror, det er Yoshi, der er inde i spillet, faktisk. Ham den lille. Malo, eller hvad han hedder. Du tændte den for at se Blu-ray. Ha, grineren. Jo, champion, men jeg spurgte specifikt, hvad han spillede. Eller, hvad, det var ikke, min intention var at spørge, hvad fanden han skulle spille, ikke? Mester Flueknipper. The one where you... Ja! Og så siger han bare... Se her. Haha, en abekat. Vil jeg blive viking? Ej, det tror jeg, det er det, jeg skulle få kuldskær til. Tror jeg. Kras og citron, vi skal på eventyr. Tallow and Mallow and chasing like crazy people. Altså Yoshi og Dalek rendte efter aben, eller hvad? Der er Yoshi. Så skal vi bare finde Daleken. Det er... Lad os reunite... hvad hedder det? Waifu-patruljen. Ej, scumbag, den der cooking stream, den er altså... Det kunne være meget fedt, men den er ikke lige på trapperne, vil jeg sige. Hov. Oh. Ja, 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 okay. Fint. Forest Temple Path. It's pitch dark ahead. Hey, du der. Dude. Whoa, an Ordonian. Hey, guy. Nå, fedt. Lanterne. Snorlas er sandelig ikke særlig Nintendo-agtigt start, ikke? Ah, okay. Jeg ser, hvad du prøver. Du får mig til at købe al din olie. Ah, cheeky bastard. En Switch. Switch Sanya. Switch Sanya. Faktisk svært at sige. Og der er ikke noget herinde. Han har ikke ryddet så godt op. Vil jeg sige. Switch Sanya. Aha. Kæft, han er egentlig langarmet i det her spil, Link. Nå. Åh, oh, shit. Bokobaba. Åh, oh, seeds. Men det er så ikke Bokobaba seeds, desværre. Uh-oh. It's Talos.
Hov. Og så fedt, så ligger han bare lanternen. Altså sætter han bare lanternen i bælte. Der er så meget quality of life i Twilight Princess, det er helt vildt. Ja. Jeg brænder det der bare. Jeg er pisse glad. Åh, en rotte. De har ikke været med siden Link to the Past, tror jeg. Der var de i Link's Awakening, jeg ikke husker. Altså, skal jeg virkelig... Oh, put it away. Ja, mand. Velkommen til Chichis Kitty. Ja, sorry, ja, det er svært at udtale. Men velkommen til, i hvert fald. Chichis Kitty. Ja. Nå. Nej, jamen, så kommer det til at hedde Chichi. Det er fint. Nå, det se, som i the. Ja, okay. Det er ikke... Det var da... Hvad mener du? Det var da... Jeg er bare ærlig. Der er ikke, ikke? Men velkommen til, og slå ned, og enjoy. Der er Twilight Princess HD på programmet. Nå, okay, så altså, vi skal finde Talo. Så er der sgu også på Coppins, men der er ikke nogen Boko Baba Seeds. Nå, Talo, hvor er... Hvor fanden er du? En Dark Souls monster, der er... De er totalt skræmmende. Høj. Giver mig snart hjerter, eller hvad? Han havde mistet 3/4, altså. Jamen, det er da helt okay. Mit stream schedule er tirsdag og torsdag fra 19 til 22 her på kanalen. Og det er sådan set kun Nintendo-spil, eller spil, der findes på Nintendo-konsoller, der bliver spillet. Tusind tak for dit follow, Chichi the Kitty. Sekitty. Det er vi sgu glade for. Det er sgu fedt. Det er faktisk længe siden. Jeg tror, at vi har fået et nyt follow. Jeg tror, Muni måske var den seneste, men jeg er ikke helt sikker. Det kan også være, at jeg har misset nogen. Men det er i hvert fald super fedt at få en ny follower. Det er så nice. Åh, nå. Okay. Fedt, man. Det er sgu nice. Det er sådan, at den her kanal er nærmest en form for forlængelse af en anden hjemmeside, hvor vi snakker Nintendo og anmelder spil og alle mulige fede ting. Så hvis du har lyst til at kigge på det, så kunne du også gå ind på indklub.dk og kigge. Men hvis du bare vil se med på stream, så er det også helt fint. Det kan vi sgu godt lide. Det er sgu fedt, og når vi har folk, der kommer og ser med, som ikke nødvendigvis har en forbindelse til indklub. Og Princess, du følger slet ikke. Hvad fanden er det? Champion, ja. Jeg er næsten færdig. Jeg er ikke helt færdig. Jeg mangler faktisk bare konklusionen på min anmeldelse, så er jeg ved at være. Og jeg skal finde den her nøgle der.
Jeg mangler sgu konklusionen, champion. Slap nu af. Og jeg vil så også sige, at jeg synes, at et spil som Animal Crossing kræver, at man spiller det mere end bare et par dage, før man kan anmelde spillet, fordi der er så mange ting, der låser op undervejs. Så jeg synes nærmest, det vil være en... Ja, jeg synes nærmest, det vil være lidt for dårligt, hvis man anmeldte det alt for tidligt. Og for kommer Patrick with the truth. Okay, fedt. Så du har en Switch, eller hvad, Gigi? Retromæssigt, jeg tror, der er en del herinde, der står inden for, at de er måske lidt mere retro-orienterede, men altså, jeg tror, de fleste af os også har en Switch, which is nice. Hvad fanden er den nøgle egentlig? Så en gang her på mit minimap. Prøv lige at gå herover en gang. Patrick alders diskriminerer ikke med hans Nintendo-konsol. Fedt. Men jeg gik sgu ikke derovre, jeg ville. Nå, hvad var det engang? Nå, okay, fint nok. Hey, den store første DS har sgu da også sin jeg ved ikke, den er også, det er også en konsol, okay? Den første DS har også følelser. Smukker en DS Lite, det ved jeg nu ikke. Jeg synes DSi Lite var rimelig nice. Men den var ikke lige så nice som, hvad det hedder, DSi Lite, eller DS, ja, det kan jeg huske. Der er kommet ud af mange DS ud af. What? Okay, Jonesy, det er fedt. Så ved man, at du er fan af serien. Hvis du har en Animal Crossing 3DS XL. Jeg har jeg har en New 3DS XL. Jeg har også en helt gammel 3DS. Det var så slet ikke her, vi skulle. Nå. Og hvad, Patrick, er det ikke dig, der har Majora's Mask Edition? Eller er det bare kassen, du har? I don't remember. Men nu alle filerne kommer tilbage. Jeg skal finde ud af, hvordan fanden jeg kommer ind til... Prøv lige at gå herop igen. Der er garanteret et eller andet med, og... Ja. Forest Temple had got enough lantern oil. Nå, okay. Og jeg havde sgu da en nøgle, fuck. Okay, det var noob, ikke? Præcis, scumbag, præcis. Det er Animal Crossing i nødskal. Uha, en 64'er. Det er sgu en lækker konsol, nogle rigtig fede spil, men jeg ved sgu ikke, hvor billigt det er at skaffe spil til den nogle dage. Min personlige favorit er jo GameCube, men hvis du har en Wii, og du bare skaffer kabler til den, så kan du spille på GameCube-spil på den. Så 64'en er vel egentlig det næste sådan step. Okay, så jeg kan købe... Ej, det gider jeg ikke. Jeg har mælk.
Hvor er han så henne? Der er han sgu da. To aber, der... Nå nej, der er en abe og en lille dreng, der er fanget. Nå, Nintendo Pusheren. Jeg har endnu ikke været inde i hans butik, men jeg har hørt rigtig godt om butikken. Så, ud med jer. Fedt, mand. Så bliver han venner med aben alligevel. He's actually a pretty nice girl, that monkey. De andre har sgu da sladret om dig, mand. Nå, okay, han vidste. Jo jo, det er slet ikke omvendt overhovedet, det der. If you're lucky, you may even get to meet Princess Zelda. Zelda? Jeg troede, det var... Åh oh, nej, det er sådan en Yoshi kommentar at sige, at... Jeg troede, jeg spillede ligesom Zelda, fordi spillet hedder jo The Legend of Zelda, ikke også? Jeg tror, at aben nok skal nå at komme på. Han plejer at komme på ved 8-tiden nogle gange, når, hvis han ikke er der fra start af. Så. Jo, jamen... jeg gider slet ikke gå hen til min hest, så jeg kalder bare på hende. Ja, det er lidt spøjs, Princess, men jeg synes, det er meget fedt. Som om, at legenderne fortæller om prinsessen, ikke om helten. Kom så. Whoop. Whoop, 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 whoop. Kom nu. Goat in. Kom så. Ind i stallen med. Kom så, kom så, kom så. Kæft, jeg er længe om det her. Det er jo slet ikke en verdensrekord eller noget som helst. Skal vi have alle giderne med her? Nej, åh. Whoop. Whoop, whoop, whoop. Gør så. Nej, forkert. Kæft, jeg tror til det. Whoop. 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 Seriøst. Der er én ged tilbage. Det er rigtigt, Princess. I got that going for me. Det er stadig bedre end grønne rull, ja. Men sig det igen, når vi har lavet her en time. Ved den sidste ged. Jeg har fået at vide, at jeg ikke er dårlig til Dark Souls. Og jeg har også gennemført Hollow Knight.
Har du overhovedet klaret Trader Lord? Ja, det har du. Nu det nu får Link altså skæld ud lige om lidt, fordi han har ikke behandlet hesten ordentligt. Der var Phoenix, så vågnede han til død. Lad os bare se Champion tage sig af Dark Souls, så. Se om han overhovedet kommer ud af Asylum. Er det... Ja, Titi, vi er her faktisk helt til 22, så du kommer bare forbi, hvis det er. Ja, Patrick, det er måske et fedt segment til næste End to Night, det er, at Champion skal klare den første del af Dark Souls. Så kan det være, at han kan modbevise os alle sammen. Jeg har slet ikke kigget på hvad der sker her, men ja. Der er ikke noget med at tage til Hyrule med en hest, der ikke har det fint. Så sådan det. Okay, Phoenix, jeg er ikke lige så god til Dark Souls, som du er. Det vil jeg sige. Kan du gøre noget, uden du skaber dig åndssvagt, Champion? Det er spørgsmålet. Ej, det var også ondt. Undskyld. Undskyld, Champion. Den var hård. Men at spille Dark Souls, uden du skaber dig åndssvagt, det ved jeg ikke. Oh, shit. Oh, nej. Sådan der. Jeg gjorde det første forsøg den her gang. Fantastisk. Jeg gider sgu ikke. Jeg kan sgu sagtens håbe det svært. Nå, jeg skal finde min hest. Den er blevet bortført. Det er også rigtigt om Søster Silver. Man skal også være lidt flink en gang imellem. Så kommer man lidt længere i livet. Kæft nogle nederen unger, mand. Værsgo, du får lov at låne mit sværd. Så skal du også gå. Ja, tak. Så gik Darlik og Yoshi endelig. I stedet for at stå i vejen og være nede. I spillet, dreng. Rolig nu. Ej, det er sgu da fedt, Colin. Hvad mener du? Nå. Okay. Vi ses. Dårlig stil. Terms of service brud lige frem.
More like tears of sadness. Oh fuck. Uh-oh. Jeg kan godt glemme alt om at få min hest tilbage, kan jeg se. Ej, jeg er sgu da ikke ligesom Asmund Colt. Jeg håber jeg i hvert fald ikke, så gider jeg ikke mere. Så stopper festen. Så skal jeg nok være sød. Aha. Åh nej, skumbag. Du ved, hvad han taler om. So boys, it's me, your boy, Asmund Gold. Se, jeg snider mig ind. Og citronen er glad for at se mig. Okay, fedt. Noget, der er out of my league. Jeg ved det ikke, Muni. Det er faktisk noget møg. Åh, shit! Så kommer de bare og skyder med pile og ting og sager. Altså, er hun død? Nej, det er hun ikke. Nej, Muni, jeg gider ikke starte forfra på grund af det. Kan du huske dengang, vi spillede Ocarina of Time og Link for Zelda? Det var sjovt. Zelda? That name sounds familiar. No, really. Ej, jeg må sige, jeg er sgu ikke Asmongold. Jeg er ikke en stor Asmongold-fan, skal man ikke. Men fair nok, hvis man er det. jeg har Darlik, han har vist mig den der video, hvor han reagerer på en gammel video. Eller sådan en stil, hvor han så fremviser sit værelse, eller sådan sit gamle værelse, med virkelig, virkelig klamme ting. Som en cola, der har stået i flere måneder, eller sådan noget. Ja, det mest skudsende video, jeg har set ever, tror jeg. Jo, tak, skønberg. Jeg prøver. Hvad mener du? Den her skulle have varet over en time. Shit, man. Nu er vi i Twilight Realm. Det er ikke så godt, det her. Welcome to the Twilight. Det er lidt en horrorfilm, Long Sister Silva. Shit. Nu sker der noget her med Link. Så. Han er sgu nu. Ej, det er så klamt. Det er så klamt, Dalek. Jeg kan ikke forestille mig. Jeg får spat, hvis der bare står doser fra en dag fremme, altså så sådan et, nej, nu skal de ned i pandposen. Vi så midten af den her stream, kun en time inden, what? Spoiler til dem, der ikke kender spillet. Åh, Muni, det kan jeg godt huske noget om, at dig og Finses har snakket om.
Den historie, den har jeg vist hørt flere gange, faktisk. Og det er også meget diplomatisk sagt, det der scumbag. Det synes jeg faktisk. En anden stil end Zone er, det vil jeg sige. Kano. Jeg må byde den kæde over, Kano. Men hvad er det jo? Oh, nej. Hun har til mest creepy smil. Så det er helt vildt. Vi skal til. Den fedeste, hvad hedder det, ja, hjælpekarakter, man har med i de her spil. Det er midten, hun er sygt nice. Sidekick, ja, det kan vi godt kalde det, men jeg tror, med midten af dig, er midten af sgu mere ens lige mand. Ikke fe. Fe er nice i den forstand, at det er Spirit of the Master Sword, men det er så også der, det stopper, fordi ellers så skal fe hele tiden sige, Link, faktisk så er den her ruby 5 rubies værd, bare så du ved det. Ja, fe, det fortalte du mig også for en halv time siden. Du har ikke fortalt mig det igen. Altså... så skal vi grave. Af. Hvor er du nu? Ej. Hun er så flabet, hva'? Det er jo de vilde klip. Hvad mener du, champion? Er det så godt, eller hvad? Du kan jo sgu også selv nogen. Nej, det kan du ikke. Du på mobil. På 4G endda. Jeg kan ikke komme ud af døren, så derfor skal jeg faktisk derovre. Du bruger din bærbare, så der er du lækker. Okay. Bid. Gas. Aha, hotspot på den her. Okay, fedt. Så kan det være, at du nogenlunde kan se med. Åh, ja. Åh, oh, shit. Så er der Ghostvisor. Eller, jeg skal ikke kalde det. Huff. Can't run any farther. That's far enough, right? I'll be safe here. I think. Nej. Det er totalt uhyggeligt at være i Twilight Realm, faktisk. Jamen. Ej, fuck. Nå, jeg kan godt hoppe derop. Nice. Ja, men midten af kat på nogle skumne ting. De der Twilight people der, de er jo efter sigende relateret til Majora på en eller anden
Der er i hvert fald en teori, der går på, at de er relateret til Majora. Fordi når hvis man kigger på hendes maske der, så kan I se øjet der. Det ligner ret meget Majora's mask, ikke? Vi er pt. I Child Link timeline. Det er efter Majora's Mask, det vil sige, det der, hvor Link han thwarter Ganon. Men altså begynder at ikke at have det super fedt, og derfor sker alt det med Majora's Mask, og Navi forsvinder. Og jo, jeg kan ikke huske, om det med Majora står i historie, men timelinen, den er den, jeg følger i hvert fald, det er den fra Hyrule Historia, fordi det er det eneste, hvad kan man sige, officielle, vi har at gå efter. Det er især med Ocarina, Majora, Wind Waker og Twilight Princess, at de er ret interessant med de her timelines. Selvfølgelig også Skyward Sword, som jo starter det hele, men i Breath of the Wild, der er der bare ikke noget, der giver mening. Med mindre, at vi selvfølgelig tager Game Theories teori om, at hvad hedder det, at Hyrule Warriors er en del af den officielle canon, selvom Nintendo ikke vil indrømme det. Skyward er som hovedregel det første spil overhovedet, og så mener jeg Minish Cap er efter, uden at være helt sikker. Jeg ved ikke, om der er andre derude, der kan huske de her ting, men jeg ved ikke, jeg er måske i hvert fald en af dem, der er sådan virkelig går op i de her timelines. jeg ved ikke, hvor mange andre, der ligesom er inde i det. Og velkommen tilbage, Chichi. Vildt nok, at du kommer tilbage. Fedt. Det er sgu også hyggeligt herinde, vil jeg sige. Hvad mangler vi? Har været derinde. Vi har ikke været herover. Ja, jeg snakker i hvert fald om selv timeline. Fordi champion, han havde et spørgsmål. Det starter bare som, jeg kan ikke styre det. Nu er det igen det, jeg skal have læst. Jeg har Hyrule Historia stående over på hylden, så jeg skal nok lige have læst op på det igen på et tidspunkt. Men det er så nice. Ja, det er theorizing. Der ser jeg godt kan lide at se en YouTuber, der hedder Celtic, som også diskuterer Zelda-teorier og sådan nogle ting. Det er noise. Hvad skal jeg herind? Af. Storytime, ja. Skyward Sword er også spækfyldt med de her ting, der sætter ting op til senere. Nej! Ej, Patrick, det er sgu ærgerligt. Det er eddermame ærgerligt. Du må få en ny, så. Jeg mangler bare de andre i samlingen. Zelda Encyclopedia og jeg kan ikke huske, der er sådan en eller anden artbook. Men Hyrule Historia var bare sådan en bog, jeg skulle have, fordi
Ja. Fuck. Jeg vidste jo ikke, det ville falde ned ved mit værk. Det er jo så ondt med mig altid. Åh, oh, fuck, jeg skal bruge mit der. Du skal hjælpe mig med hendes magi. Tak, mit mand. I got a bone. Gotta bury it. Dig, dig, dig. Ow, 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 ow. Oh, fuck. Okay, det var ved at gå galt. Ja. Uha, det er... Det er internt, og det er længe siden, James. Jeg nåede det godt. Og jeg tror ikke, der står nogen gårdenhul i bogen. Jeg tror bare, der står, lad være med at lave gårdenhuls på Wii U. Ellers så kommer jeg til at fortryde det. Jeg kan ikke have sådan noget ude der. Åh, tak. Nå, der er ikke flere. Uha, der skal vi op. Hvorfor er der egentlig en dør der? Det forstår jeg ikke. Nå. En instant classic, ja. The Magic Circle, eller hvad det hed. På PS2'eren eller sådan noget. Isn't the black cloud of twilight looking beautiful today? Nej. Okay, det er faktisk lidt smukt. Jeg synes faktisk... Jeg kan faktisk godt lide tusmørke, men i Japan, der er det vist nok, tror jeg, så snakkede om med Phoenix, da vi spillede Nio, men det er der, hvor, altså ved tusmørke er der, hvor sjælene og ånderne har nemmere ved at vise sig i den rigtige verden. Poor Hyrule Castle. Ej, det havde jeg godt fattet mit navn, ikke? Så tager man så det, okay. Hvad hvis nu gør sådan her? Jeg elsker til gengæld lydene, som de der fugle laver. Rigtig nice elektronisk lyd. Okay, det er lidt farligt der. Hjælp mig lige mit igen, ikke? Ja, tak. Oh shit, okay. Ej, Scotty der også. Det er da ærgerligt, du kommer så sent på grund af din telefon.
Men altså, velkommen til. Der er altså stadigvæk masser af tid. Der er over en halvanden time, til vi er færdige. Og nu er det snart tid til at møde personen, der har navngivet spillet på mere end... Nej, ikke på mere end en måde, men på en måde. Så må jeg selv finde ud af, hvordan. Så har jeg ikke sagt for lidt, så har jeg ikke sagt for meget. Jo, det har jeg faktisk. Det er rigtigt, Jonesy. Aben har været ret tidligt op og ret sent i seng. Hvad vil du? What an honor. Bare mærke sarkasmen, der bare driver af Midnas ord. Helt fint, Chichi. By the king that rules the twilight. Så hvor længe har lige stået på, altså? Det vil have varet et godt stykke tid, nogle måneder, et halvt år måske. Åh, oh, nice, så der er tema fra Link to the Past, Dane. Lige noget for champion. Kommer sandt. Så sandt som det er. Det kan du bande på, Scotty. Det er sørme, det er sandt, det er King of Twilight. Life or death? Det var hurtigt. Og igen. De der soldater er jo ikke rigtig noget værd, vel? Så. Ja. Det er sgu lidt creepy, det her Twilight. Halløj. Pytte har sgu været her et stykke tid. Jeg tror, han har lurket lidt. Han var her lige i starten af streamen, og så... Tusmørke, det er helt korrekt comeback. I tusmørket lever de stadig. Og de ved ikke, at de har taget åndeform.
Jamen for fan, champion, du kan ikke... Igen, du kan sgu ikke regne med, at jeg stopper alt for dig, altså. Klokken 7. Hvad siger klokken 7, så er det klokken 7. I am Zelda. Nej, champion. Man spiller slet ikke som Zelda. What? Hvor er Yoshi, så vi kan lære ham det? Den grønne fyr, Jones, du mener Tinkle? Han hedder sgu ikke Zelda. Han hedder Tinkle. And don't you get it wrong. Og ellers kommer Tinkle-mafiaen efter dig. Okay. Før vagten kommer. Sådan der. Så som mit der tænk for fanden. Hvordan så den der guard egentlig ud? Der er nok en af de der spejlhoveder der. Midten af hvad fanden? Det skulle da ikke pænt sagt. Dragon Realm, du mener tusmørke området. Altså. Men jeg er jo en ulv nu. Midna, du har lige glemt at lave mig om, for fanden. Nå, okay. Min nok. Wait, what? Ej, så gemmer du dig i min skygge, for fanden. Så. Så længe der ikke er nogen frøer, der dør, ikke også, Scotty? Jeg kan godt ikke spille Metroid Prime længere. Der skal frøerne dø.
og lidt noget møg. Wait. Åh nej, ærnet taler til mig. Man skal i hvert fald ikke dræbe dyr i det her. Der er dyrene ens venner. Åh, det er hvad, vi kan snakke med katten. Der er nogle clocks her på, mand. Better run. Okay, du er ikke så glad for heste, var Scotty. Hov, hov, det er min landsby, du taler om, det er min. Den er tom, den her. Så ja, de har en ny. Så hvis I lige hænger på, og så måske finder nogle snacks også, det kunne være fedt. Så hvis I lige hænger på, så er jeg tilbage lige om lidt. Så be right back. Så boys, Muni, det er der et meget, meget nemt svar på. Ellers så når det skulle blive, varm. Det er ikke så godt. Nu har jeg taget et orange sugerør den her gang. Så det vil sige, at der er ikke noget magisk. Okay, det er måske lidt magisk faktisk. Nå. Men
Yes. Nå, vi skal videre. Jeg skal have nogle snacks. Monster! Åh oh, nej. Fisk det værd. Sådan der. Hey, kat. Skal skræmme ham. Faf. Og smager nogle kroger, selvfølgelig, fordi det er et Zelda-spil. Okay, hvad fanden er den der creepy dukke, der ikke er på gulvet? Velkommen tilbage, Chichi. Så er der skørt. Skal bare ud og fra. Ja. Det er sgu ikke til at finde rundt i alle de der titler der. Jamen jeg tror på en eller anden måde, Muni, jeg tror lidt han har mistet evnen til at have ondt i hovedet eller sådan noget stil, fordi ej for helvede. Præcis, som Britta siger. Har en pointepytte. Mm.
Au. Det er bare mig for fanden. Min lærermester kan ikke engang genkende mig. Hulk, hulk. Jeg skal ikke huske, hvad jeg skal her. Sorry, Scotty. Jeg så ikke, du skrev det. Det er Scotty og Pytte, der har en pointe. Tilsammen. Modeles. Hvad er det nu, jeg skal? Hej. Ej, ja, tak. Ribbit, ribbit. Der er en frø. Nå. Så lige spørge midten af, hvad det er, jeg skal. Top of the sofa. No. Hvad fanden kommer jeg så derind? Graver mig ind måske? Ah, derom måske. Nå, det var bare... Jo, der. Yes. Så nu huskede jeg, hvad jeg skulle. Jeg havde lige glemt. Ja, man, jeg er en uld med svær og skold. Det er så fedt. Og hvor fanden er jeg kommet ud af den? Jo. Animal Crossing på det meste, Gigi. Få set nogle film. Der er de forskellige. Min gæld til Tom Nook bliver højere og højere. Det er sgu nice, at du er for at se med af Scumbag. I love it. Håber du nyder streamen. Åh, fuck. Det var en fælde. Det lyder sgu godt, Scumbag. Og også det, du har gang i, Titi. Og Bot er også på wow-bølgen. Hvad sker der, mand?
Sådan der. Jeg begynder at være lidt mere interesseret i WoW igen, men mest fordi, at det er som om alfa til den næste expansion begynder at starte op nu. Så skal der bare nørdes datamining. Så jeg skal ikke selv datamine, men jeg skal nørde datamining resultaterne. What? Det er en elghund. I er nærmest en Pokémon med gevir. Men det er altså simpelthen The Spirit of Ordona. Wow, okay. Så de computer godt nok være noget gammelt noget. Åh oh, nej, nu bliver der WoW versus Guild Wars i chatten, og jeg må sige, jeg har sgu altid været mere til WoW. Still have not discovered your true power. Her er Princess, han holder fanen højt for et andet nice spil. Jeg har lidt omvendt Bodley. Final Fantasy 14 online er tilpas weebet for mig. Så. Og RuneScape, det er jo bare. Det er jo ældre end WoW, mand. Jeg skal ikke den vej. Jeg kan ikke finde rundt, når det er. Når det hele ikke er Wii-version. Det hele vender forkert. Old Habits Die Hard. Det samme i Master Quest og Ocarina of Time. Der har jeg svært ved at finde rundt også, fordi der er helt også spejlet. Herbolli. Ja. Dungeons er ret nice i FF. Jeg skal ikke bruge for at gå tilbage til den nat lige nu. Ej, hvor er det godt med nogen. Popcorn. Problemet er, at jeg kan aldrig stoppe med at spise dem igen.
Jeg kan sgu godt lide artstyle i både både WoW og FF. De taler sådan til forskellige sider af mig. Men lige nu der er en rimelig MMO udkørt. Så jeg har mest fokuseret på Final Fantasy et stykke tid, fordi at det var lidt noget nyt. Altså jeg har spillet WoW i næsten 15 år, da jeg så begyndte at spille Shadowbringers. Så altså jeg har spillet Final Fantasy før også, men der har jeg lige rigtig sådan givet det en længere chance, men jeg har næsten spillet Final Fantasy 14 siden Shadowbringers kom ud. Nå, det er ikke særlig Nintendo-agtigt. Så hvis der er nogen, der har nogle kommentarer til Zelda, så siger jeg bare til. Silent Hill ligger nok over 5, men jeg har kun spillet 1'eren, så jeg gik rigtig i udtale mig om det, Scotty. Og jeg tænker, du mener Resident Evil 4, når du siger Ashley. Men Evil Within, det virker lidt mere uhyggeligt end Resident Evil 4, men gameplaymæssigt er det også tættere på, vil jeg sige. Det er det, vi gør, Midna. Det er det, vi gør. Au. Bum. Til de spørgsmål, Titi, jeg har det nok præcis ligesom Patrick. Jeg er ikke klar til at sige, om Breath of the Wild har slået Ocarina of Time for all time, fordi Ocarina of Time har været mit yndlingsspil over alle spil, nærmest lige indtil Breath of the Wild kom ud. Og der på det tidspunkt, hvis du har spurgt mig på Breath of the Wild's release, der var jeg så hyped, at jeg bare ville sige, ja, Breath of the Wild, lige meget hvad. Men Breath of the Wild er nok på en del førsteplads med Ocarina of Time, som er et fantastisk spil. Og så efterfulgt af Skyward Sword, og derefter Twilight Princess. Så skal vi finde Dark Insects. Let's go. Nå, nu skal vi i gang med den første del af vores store quest her. Vi skal revive de tre spirits. Men den første. Lad os starte med den første. Oh fuck. Uff, hvor det der Wind Waker HD er virkelig, virkelig flot spil. Mit problem med Wind Waker er nok, at jeg ikke synes særlig godt om Dungeons i spillet. Men rigtig mange andre ting ved spillet er super fedt. Men Dungeons folk var desværre spillet lidt længere ned ad listen. Man kan sige, Breath of the Wild er ikke stærk, nødvendigvis stærk på dungeon-fronten, men det er alle de andre ting, der ligesom virkelig er, især verdenen, hvordan den fungerer i samspil med
med alting. Det er det, der ligesom får det helt deroppe at ringe. Okay. Jeg venter lige med dig. Jeg skal have en nøgle her. Jeg tror, jeg har nemmere ved at snakke om Zelda-spil end horrorspil, fordi jeg har ikke spillet så mange horrorspil igen, Scotty, fordi... Ja. Jeg er ikke så god til den genre, så ikke bare sige det på den måde. Musikken i Wind Waker er også fuldstændig fænomenal. Altså, det er måske et af de fedeste Zelda soundtracks ever. Aha! What's with these bugs? Der er totalt Majora vibes i de her... Når man er i Twilight Realm, og man ligesom ser folk være så afsindigt bange. I like it. Åh, ja. Fy, det må du ikke sige. Det gør så meget fedt at spille nogle Silent Hill-spil. Men jeg kan huske, hvor meget jeg skulle prøve at overtale, to skutter. Jeg er helt forarvet her, Patrick. Fordi jeg kan huske, hvor meget folk trash-talkede Wind Waker back in the day. Vi får ikke det der... super fede adult-agtige Zelda, som vi gerne vil have. Problemet var selvfølgelig også, at de havde til det der Space World 2000, eller hvad det var, vi jo vist den der demo af Link og Ganondorf, der kæmper. Og det havde jo fuldstændig fucket folks forventninger op til, hvad for en form for Zelda man ville forvente. Men Wind Waker var fuldstændig fantastisk. Altså, jeg var voldsomt hyped på det spil. Og det var en af grundene til, at... Det er en af grundene til, at GameCube også blev et kært eje, men ja. Det er en skam, der var så mange, der lod den grafik... stoppede fra at spille et ret fantastisk spil. Selvfølgelig ikke det bedste dungeon design, men ud over det, et ret fedt spil. Og så den cel-shading grafik, de havde i det spil, var bare fuldstændig mindblowing. Altså. Havde jeg egentlig fået alle mine... Ja, det, når du er væk, Jones, så sker der ting i chatten. Det er sådan reglerne er, ikke? Jeg tror ikke, der er flere her, nej. Jeg kigger på mit kort hernede. Så nu er der så sort skærm, men nu kan I se mit kort. Kom her, dit spil. Jeg er ikke ked af det. Aha.
Det er sgu nemt, når man har en midter. Så. Så mangler vi sgu kun 5 styks. Så tænker jeg, er der noget? Har jeg gået klip af et eller andet? Jeg tror, vi tager en tur til. Ja, jeg tror sgu... Måske vi skal tage en tur til. Så jeg mangler en derude. Ja, vi skal lige have en tur til. Du kan se det nede på kortet noget. Det kan jeg sgu ikke huske, Bolle. Jeg er ikke så god til, hvad kan man sige, den tekniske side af N-Club. Men jeg kan godt huske, man har da kunne skifte brugernavn, men om man ikke kan det mere. Ved du det, Patrick? Så går vi videre. Vi må have fat i Nemi og høre. Så hvis man kan huske en star buyer, så er man gammel, og jeg kan ikke huske det, så kan jeg ikke være gammel. Simpelthen. Åh, 10 rubies, mand. Fedt, mand. Der.
True Bodley. Det gik da sådan rimelig nice. Jamen, hvad siger du, champion? Dengang jeg sad og blev vild i varmen Oka Tales på din Zelda-maskine. Sega-maskine. Du mener Sonic the Hedgehog 2. '64, det var Zelda-maskinen. Og min Game Boy. Sega, det var Sonic-maskinen. Altså... vild i varmen over, hvor fedt spillet er. Ja. Sonic 2 er måske det bedste Sonic-spil ever. Måske kun slået af Sonic Mania. Sonic 3 er også en god contender, men jeg er bare irriteret over, at det blev delt op i forhold til Sonic & Knuckles, men okay. Åh! Nu er ham den grønne, guys. Zelda, når man er Link. Champion, du er en anden rangs maskot. Det er Tinkle, den rigtige Tonsi. Ej, det var nice, Gigi. Man kan sige meget om Wii U'en, og at det var lidt en fejlet konsol og så videre, men der kom sgu nogle fede spil til den alligevel. Blandt andet Twilight Princess Zoe. Nej, Tam, jeg har da ikke klaret første tempel. Følg nu med. Jeg har fået clearet første område for Twilight. Eller tusmørke. Mario Maker og Wind Waker, ja, det er altså også nogle gode spil. Jeg fik aldrig spillet det første Mario Maker, men jeg anmeldte Mario Maker 2 til Switch. Også ganske fint spil, men det første var godt nok nice. Hvad nu? Ja, man. Without a key, you cannot proceed. Oh. Hey, dude, man. Er det her med?
Ja, small key. Så bruger jeg alle mine optjente rubis på det. Men fik jeg en flaske også? Og hvad? Fedt, mand. Ny flaske. Nice. Og jeg skal lige se en gang. Uha, kan mods egentlig bande mods, tænker jeg. Lige før vi kommer til at prøve det her med Champion og Patrick. Du er en so, Patrick. Hold da op, det må jeg nok sige. Det er altså en rimelig ond fornærmelse, vil jeg sige. Det er rigtigt. Det kan du faktisk, Patrick. Jeg tænker bare, at du vinder over ham i en verbal duel. Ligesom dem i Monkey Island. It's on like Donkey Kong! Fed reference, skøj. Hey, hvad fanden? Det er sgu dig, der startede, champion. Jeg kalder ham en so. Han sagde det bare, at han havde det sealed. Dem på hylden, altså. Der er intet galt i det, Patrick sagde. Så vi kan nå ind i det første tempel, inden streamen er overstået. Det er ikke, at vi kan blive færdige med det, men i hvert fald nå ret langt. Hvorfor skulle han også acceptere, at du og sælge det til dig? Altså, selvfølgelig vil han ikke sælge Twilight Princess HD unsealed. Hvad sker der? Måske har du tænkt, at du ville spørge ham, og så har du glemt det, ikke? Den vej. Abetemplet on stream. Oh yes. Så skal jeg så... Okay. Aha! Skal jeg equippe begge dele? Fedt, mand. Så er en tom flaske. Det er så nemt bare lige at sidde og smække Eisenbrunn på en touchscreen, altså.
Noise. Præcis, Patrick. Det er det ikke. Uha. Det er også et svært spørgsmål, Jones. Skal man lade sig blive overmodig og håbe på, at man ikke bliver ramt af karma i forhold til sine roer? Jeg tror faktisk, Patrick allerede har solgt sine roer. Skotty, den er ond under modden. Jeg har siddet mine 610 roer. Jeg gemmer det til senere på ugen. Jeg tænker, der kommer en 400 plus igen. A sword wields no strength unless the hand that holds it has courage. Ja, historien er jo, at det her er Childlings fra Ocarina of Time's spirit, så vidt jeg husker. Er det ikke korrekt, Pyl? Hvis du sidder derude. Også det er en teori, tror jeg nok. Så hvis der kommer en pris lidt senere på ugen, der er nogenlunde af det samme, som det du solgte din for, Patrick, så går det nok, men ja. Jeg solgte jo et par timer før, at Jonesys fantastiske pris den kom frem. Jeg var simpelthen for utålmodig og solgte til kun 200 eller andet. Yes, så har vi fået det første hidden skill. Ja, det er rigtigt, Jonesy. Og så kom der senere på dagen, så, guys, jeg har lige fået en god pris, og så skriver den i spoiler tags. Ending blow, den har jeg så ikke brugt der. Soon, executives. Det eneste, der ikke er for tårnet her, det er dig, champion. Try to say. Nej, det er bare. Virker det ikke lidt knolden? Hvorfor er sådan? Det er fordi du selv er sådan. Jonesy, han er glad for undermodden. Jeg redder sgu en abe. Hvad mener du? Så fik champion nok. Ej, jeg var ikke skide champion. Det er sjovere, når du er her.
Nå, og det gjorde du faktisk ret godt, vil jeg sige. Nå, hvor skal vi hen først? Lad os gå hen. Nej, det kan vi ikke. Her så. Hvad fanden? Ah, okay, så det er ligesom en bombflag, det er rigtigt. Oh, fuck. Wow. Flot klar. Tænk på, at han har været... what? Was unstable? No. Okay. Sygt nok. Speed strat. Ah, det vil jeg ikke kalde det, Chichi. Det er... måske det omvendte af speed strats. Hvorfor vil du skyde på dit VC? Det er dumt. Jeg ved godt, du mener CV. Jeg er enig, Jonesy. Og Jim, hvornår er det nogensinde en sejr at sove kortere? Eller hvad skal jeg sige? Det der er totalt fedt at... og sove længe. Oha, Polly. Zones forsvar giver det heller ikke meget mening at stoppe, før det er muligt at tage ned og køre Red Bulls. Ej, det kan være altså ret tidligt. Det kan jeg altså allerede få klokken 8 af. Jamen, nej, det ved jeg ikke noget om. Det ved jeg ikke noget om. Hvad har du at sige til den her abe? Abe? Han er sådan lidt en... satans abe. Ja, se Chichi, det der, det er noget, jeg kan relatere til. Det er så bare lige en time skruet tilbage-agtigt. Og ved tiden, der kan jeg sove klokken 10 med det. Ej, jeg sov faktisk til klokken 11 den anden dag, det var ret nice. Så meget røverviser, jeg nu er der 30 år. Ej, okay. Det er nok egentlig en meget god ting, tænker jeg. Okay, der. Yes. Kom så. Action monkey time. Yeah. Jeg er så ikke for fanden. Er det her bombe på? Det er jeg ikke sikker på, det er. Det var det sgu. Åh oh, nej, ikke den der creepy ting, Patrick. Nu kommer Mr. Creepy og creepiness. Gracious, once I got in there, I couldn't squeeze back out. Okay, der er bare... nej! I chatten, fedt. Han er altså også virkelig... You meet Uku. Hun er seriøst creepy. I modsætning til dig, champ, så har jeg rent faktisk fået skrevet min anmeldelse, imens jeg koksede rundt på
på Discord. Og den er blevet 6 sider lang. Sig det bare, så you guys are in for a treat. Åh, champion, det der. Det er fandme low blow, mand. Ja, jeg fik sgu aldrig lavet min anmeldelse af fe færdig. Det er sgu noget møg. Men selv zone laver fejl. Ja. Det er faktisk ikke så unormalt. Men ja, min anmeldelse af Animal Crossing, den er 6 sider lang. Jeg tror, det var fordi, jeg fik aldrig rigtig startet op på det, fordi jeg synes godt nok, det var et mærkeligt spil. Jeg må også skulle have nøgle her. Det kan jeg ikke. Der skal bruge boomerang. Så må vi lige hoppe. Fuck! Jo. Hvad sker der? Hvad sker der? Controller. Fordi jeg er for langt væk fra... Ui, det kan ikke passe. Det var ikke et problem under Majora. Jeg har ikke spillet det nok til rent faktisk at have en mening, men jeg synes... Lad os sige, min kæreste spiller lidt af det, men... Det fanger mig sgu ikke lige. Det virker forvirrende og sådan nogle ting, men altså meget fed idé, men det er ikke en af de der indies, der ligger på top 10, det må jeg sige. Det kan jeg faktisk ikke huske. Buckley stiller de rigtige spørgsmål. Jeg har fået en øjne, jeg skal bare tilbage. Bliv nu færdig med det spil, champion. Bliv færdig i aften, ikke? Det synes jeg, du skal. Det skylder du dig selv. Jonesy, han er ikke på politistationen længere. Det er sådan, jeg tænker... Jeg ved faktisk ikke, hvad for en situation, du ville sidde på den måde der, Scotty. Men jeg tænker ikke, at du skal bage trammer eller noget. Nå. Angående Animal Crossing. Nej. Jeg forstår godt Animal Crossing. Jeg er bare ikke lige så god til at skabe bells som jeg andre. Min bells konto, den er i... Det er noget møg. Jeg er så dårlig til at tjene bells. Det er helt sikkert. Helt vildt. Når jeg går ud og hunter bugs, så er der ikke nogen. Så prøver jeg at finde fisk. Jamen, så finder jeg bare æg i stedet for. Fucking nederen. Oh, jeg kan se, at jeg ikke har opdateret indkast linket. Det skal jeg lige. Det skal jeg lige gøre. Det er faktisk noget tid siden, det er blevet opdateret. Nej, det er det ikke. Roskunde. Jeg tror, vi alle sammen efterhånden er ved at være trætte af de satans æg der.
lige der. Ja, super. Så er det ændret. Tilbage. 700.000 i banken, Patrick. Holy crap. Du købte også rigtig mange roer, så vidt jeg husker. Men er Cherry Blossom... hvad hedder det? Får du dem i påskeballonerne, eller hvad? 3.600 roer, du er... Okay. Du har, så er du også bare gået all in, det er helt sikkert. Tænk nu, hvis der kommer en pris over 400 i morgen, Patrick. Holy moly. Nej, jeg har ikke haft tid til det, champion. Jeg har arbejdet på en anmeldelse, skal du tænke på. Jeg skal nok tjekke... Jeg skal nok prøve at huske at tjekke det. Det var Modern Shoti Screen, ikke også? Så skal vi lige tilbage her. Nå, det er fint nok. Jeg tænker lige, jeg tænker. Fordoblet, men... Hvad købte du det for? Nummer 80 eller hvad? Nummer 90? Jeg kan ikke huske, det var hos Champion, vi købte, mener jeg. Jeg skal den her vej. Og så note to self, boss key er i det her rum. Ja, okay. Nice. Det er sgu nice. Jeg overvejer, det skulle også i dag, mand. Jeg spiller lige poker her. Spiller med pokerface. Pokerface. Velkommen til Lulu, or welcome if you speak English. If you think I'm speaking gibberish, it's because I am talking Danish, my Danish audience. Ah, okay. Så går det nok lige, at jeg taler lidt dansk her. Så, Chichi. Nå ja, nu kan jeg huske det. Så. Ja, okay, det når jeg ikke. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor fanden... Ja, den når sgu ikke dernede. Nå, det er det her, jeg skal bruge boomerang, mener jeg. Ja, jeg har lidt svært ved at forstå, hvad du skrev der, men det er fordi, jeg er dårlig til svensk. Ja, det gør det. Det kan jeg desværre ikke helt være uden. Jeg tror jeg ikke, jeg skal hæve endnu. Prøv at gøre det op igen. Åh, wow, okay. Flot.
Jeg er ikke så god til at... norsk kan jeg ikke forstå, når det bliver talt til mig så godt. Men når jeg, altså, at læse norsk, det er langt nemmere. Ej, for... Det ved jeg godt, champion. Men det er ikke bare sådan lige til, vel? Jeg når det ikke derovre. Måske hvis jeg gør sådan her. Aha, her. Her gør vi det. Sådan der. Chask, siger det så. Aha, og så skal vi... Okay. Jeg kunne også bare... gør sådan her. Jo, tak. Wow. Okay. Det tror jeg venter med til at få på morgenen. Det tror jeg gør. Nu gør vi lige sådan her. Fuld svensk og halv dansk, hvorfor? Ja, der er virkelig nogle interessante teorier i gang i. Jeg spiller med gamepad. Jeg har ikke controller. Okay, sådan der. Fint. Ikke huske det. Det er pro-controlleren tidligere også, men jeg måtte bare have en pro-controller. Men jeg ved ikke, jeg har aldrig rigtig haft problemet med at spille med gamepadden. Jo, måske ikke engang med, at det tør for strøm, når vi taler om det. Det er jo derfor, at signalet var lidt ustabilt før. Jeg kan jo godt lide at spille mange spillene altså Intended, fordi altså gamepadden bliver brugt til nogle interessante ting, især hvor til inventory management og sådan noget. Det kunne være meget fedt at have sådan en
til at spille Animal Crossing, for eksempel. Så man hele tiden skal ind i menuen for at vælge equipment og sådan ting, så bare tryk ned på gamepaden. Det kunne være noise. Så kamera. Altså der er jo i Zombie U multiplayer, der er der en, der kan sidde med gamepaden og spawne zombier. Lidt ala det der nye Resident Evil Resistance til, hvad hedder det, ja, til Resident Evil 3, det der multiplayer komponent. Jo, men Scotty, jeg spiller Twilight Princess HD, som jo er, hvad kan man sige, hvad hedder det? Optimeret, hvad man skal sige, til Wii U, ikke? Så som jeg dog, jeg mener faktisk, er det Wind Waker, hvor jeg synes, det er lidt federe implementeret? Jeg kan ikke huske det, men jeg synes i hvert fald, det er nice at spille et spil, hvor man kan lave inventory management. Så har jeg ikke fået alle dem, jeg skal have fat i, eller hvad? Så skiftede jeg bare lige til gamepad, det var ikke meningen. Jeg skal se engang min minimap. Okay, desværre ikke så med lige nu. Er det kære, jeg skal bruge jer? Eller har jeg ikke nok af jer nu? Jeg mangler sgu nok en abe. Jeg er ikke sikker på, at aben kan hjælpe mig. Desværre. Jeg kan godt bruge hans hjælp. Okay, kan jeg måske rent faktisk gøre det der, hvis jeg ikke fucker op? Det kan jeg sgu da. Ha! En lille smule, Lulu, men jeg tror, jeg har styr på den nu. Zombie U er faktisk et ganske sjovt spil. Det kunne være, jeg har faktisk ikke selv Zombie U, men hvis Patrick har det, så kunne vi måske lave, eller Champion, så kunne vi måske lave et Into Night segment. Det er ganske sjovt, det her asynkrone multiplayer. Jeg kan også huske, vi har jo til en jule, i sådan en julevideo, der har vi jo streamet, eller hvad fanden det var, der har vi jo spillet Nintendo Land for mange år siden. Det var sgu ret sjovt. Nej, for helvede, så løber jeg til siden. Det er fint, så går jeg bare ved. Her skal jeg bruge los boomerangers først. Gør vi sådan her, tænder vi lige alle faklerne. Ej for helvede. Nu er jeg godt ramt lige ned i vandet. Man kan stadig ikke sige, at Zombie, som det jo så hedder til de andre platforme, efter det så er kommet ud der, mangler jo lidt, kan man sige, det der gjorde det unikt, som jo basically var Wii U gamepaden. Ah, fuck! Jeg havde lige glemt dig. Finish! Finish him. Oh yeah.
Fuck, jeg mangler en nøgle. I see. Vi prøver her engang. Lidt stresset. Secret noise. Det er sgu ret sjovt spil, Zombie. Kan du lige sende mig det her? Nå. Den anden vej. Stod der. Åh, 20 rubies. Jeg er rig. Og man kan også komme op på en anden måde. Fint. Åh, så er champion sgu i nettet. Det var derfor, du blev så dejligt stille. Nej. Husk at være lidt sød. Nej, det skal jeg faktisk ikke. Men det er måske ikke skade at være lidt sød mod champion. Eller, det, måske kan det faktisk. Det ved jeg ikke. Det lader jeg andre være dommer over. Så, nu. Jeg kan lige nå at få... Kom lidt længere i dungeon. Lige før jeg faktisk kan nå at klare det scenen. Nu er det scenen. Ti minutter. Og så skal jeg... skulle have nogle nudler. Skal jeg. Pagdelen er. Og det er ikke sagt på en pæn måde. Jeg husker lige, han kunne tage lindeklæde på eller andet. Bare lige kan slet ikke styre det. Og så er det selvfølgelig det, der er hans fucking weak point. Det er klart. Det er så heller ikke særlig pænt gjort, det der, vil jeg sige. Men altså, man skal jo have den boomerang på en eller anden måde, ikke? Hej, princess, fy her. Se om du tør kaste med boomerangers. Det gør du så. Ja. Det har jeg nemlig. Du har skjule min abehed. Hæ? God humor, jeg spiller.
Bæk var han. Hvad ligger der der? En Gale Boomerang. Jeg er ikke sikker på, at Twitch lader mig streame ret længe, hvis jeg sidder i bare overkrop. Jeg har da ikke lyst til det, faktisk. So there's that. Og jeg har, mand. 5 targets. Prøv ikke at skip så. Nå, items. Så skal vi have fat i dig. Nu er slingshotten ved at være obsolete, tænker jeg. Gyro. Aiming. Ej, Jonesy's joker er nice. Åh, oh, vent. Det er noget, der er flere. Okay. Nå, jeg skal gøre sådan der. Eller skal jeg bare gøre det flere gange, I guess. Er det nok, eller hvad? Nu er champion bagud igen. Det kan man mærke med det samme. Jeg behøver altså ikke at have backseat gaming hele tiden. Jeg siger det bare. Du er fri, min ven. Jeg får sådan flashbacks til Deco Palace nu. Så fik du også mundtrompeten i dag, Scotty. Ej, det skal vi ikke, Jonesy. Her. Det, der er skåret i det her spil, det er, når man skal jagte de der fucking insekter. Men det har de gjort lidt nemmere i... I HD-udgave, mener jeg. Og det er den der, og så den der. Og det kan man så ikke. Det mente jeg, at man ikke kunne. Kom nu! Hvad sker der? Tak. Ja, det er min mindst, altså den del er jeg ikke så glad for i, i Skyward. Og jeg skal nok herop, faktisk. Åh, det kunne man så ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker på min gamepad i det her spil. Det er helt sindssygt.
dårligt ramt. Ah, I see. Der havde det fuldstændig... misset. Der er 5 pieces i det her spil, frem for 4. Det er irriterende, men that's how it is. Får lige fat i bosskeen, og så lukker vi nok for i dag. Fordi så er klokken ved at være 22. Jo, men jeg har som sådan ikke rigtig behov for at blive spurgt til råds eller bruge guide i det her spil, Scotty. Så og jeg nyder faktisk, når jeg nogle gange skal gøre nogle puzzles endnu en gang. Hvis jeg nu har glemt løsningen. Men det burde nu ikke være så, altså noget, det Majora's Mask er dem, jeg har spillet mindst. Så det er derfor, jeg nogle gange ikke kan huske, hvad fanden jeg skal. Twilight, den burde være nogenlunde in the house. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Jeg siger ting. Men ja, det er jo godt, at jeg er tilbage igen næste... Hvad hedder det? Ikke næste. Jeg er tilbage igen på torsdag. I 3 timer. Fra 19 til 22 med mere Twilight Princess. Tak fordi I alle sammen har været med og har hygget jer i chatten og været aktive. Og det er så altså bare super fedt at se så mange. Ja, vi gemmer resten her til på torsdag, så ja, jeg glæder mig til at se jer igen i chatten. Og så er der gerne at sige en tusind tak fordi I så med, og så ses vi igen på torsdag kl. 19:00 til mere Spider Princess HD.